Kære vinklubmedlemmer, denne måned champagne, en lille teaser til jer. Vi skal helt ned i den sydligste del af champagne. Vi skal helt ned i Aube, Côte de Bar, det departementet hedder Aube. Og dernede der skal vi ned til en producent, der hedder Vincent Coucher. Og den her producent er lidt speciel. Og grunden til, at jeg lige dvæler lidt det her med lidt speciel, det kommer vi tilbage til om et øjeblik. Druesammensætningen her er i det her tilfælde her 84% Pinot Noir og 16% Chardonnay. Så vidt, så godt, der er ikke nødvendigvis den store forskel på så mange andre champagne, I før har fået, både i klubben, men også har stiftet bekendtskab med. Og så alligevel, så er der en væsentlig forskel her på den her producent, og det er den bagside, I kan se her, og specielt det lille røde mærke, som findes her. Det er det, der hedder et Demeter-mærke. Demeter-mærket er faktisk en officiel europæisk mærkning for producenter, som er det, der hedder biodynamiske. Og jeg vil godt lige slå et lille slag for både biodynamikken, men også det, som på fransk kaldes for AB, altså Agriculture Biologique. Og på EU-sprog, så har man sådan en lille smule stjerner, som danner et blad. Det er det, sådan det europæiske økologiske mærke. Og grunden til, at jeg gerne vil slå et slag for det, det er fordi, at champagne er jo et klassisk konservativt sted, hvor man igennem mange år har dyrket champagne efter familietraditioner, og der har været for det første mange penge på spil, og derved også de store udbytter, har man, i hvert fald de store negocianter har været afhængige af dem. Men for det andet så har der også været det, at man blev sådan set, kan man sige, det var svært for champagneproducenterne risikomæssigt at ligesom gå over til en ny måde at producere på, at anvende nogle andre hjælpemidler, blandt andet i deres marker. Også fordi de ikke havde haft nogen brancheorganisation, som egentlig hjalp dem og sagde til dem, hvis I gør det her, så kan vi hjælpe jer. Og så er det også således i Frankrig, der tager en omstillingsproces sådan cirka 3 år for at komme ned til et AB-certificeret mærke. Der er så alligevel nogle lyse stjerner på himlen, som har taget det her til sig, og så kan man sige, er det egentlig en ny trend, vi ser? Eller er det en naturlig trend i forbindelse med selve det at bevæge sig fra den ene konventionelle landbrug og så over i nogle dyrkningsformer, som tager mere respekt for miljø, biodiversitet og lignende. Og det korte svar er nok, det er nok begge dele, der gør sig gældende i øjeblikket i Champagne. Selv deres brancheorganisation, CIVC, som jo også er kontrolmyndighed under høst, er begyndt at komme med nogle retningslinjer for anvendelsen af sprøjtemidler i forbindelse med svampeangreb. Så der er allerede der kommet nogle officielle retningslinjer for, hvad de i går så en konventionelle konservative producenter må anvende. Men der er også en del producenter, som simpelthen har sagt, at vi bliver nødt til at tage et skridt videre, fordi champagne jo, kvæg det område, det ligger i den nordlige del af Frankrig, er et område, hvor man har brugt rigtig, rigtig mange sprøjtemidler for at begrænse angrebene af de her svampesygdomme. Det er simpelthen for fugtigt til at undgå, at druerne engang imellem bliver ramt af svampesygdomme. Og derfor har man ligesom sagt, at hvis vi som udgangspunkt skal udfordre det, så bliver vi nødt til at gå drastisk til værks og gå hele vejen. Og det er typisk nogle relativt små producenter, som har haft muligheden for at gå solo og så sige, jeg vil insistere på at arbejde biodynamisk med min vine. Vincent Coucher er en af de producenter hernede fra Aube, som har sagt, at det må kunne lade sig gøre at producere vinen biodynamisk. Når man producerer vin biodynamisk, så er der en række krav, som gør sig gældende. Og en af de ting, som er interessant, det er, at folk tror jo som biodynamik som udgangspunkt, at det betyder, at så kan man altid være sikker på fraværet af pesticider. Det kan man faktisk også på den biodynamiske del. Man skal bare være opmærksom på, at på den økologiske del og i champagne specielt, der er et produkt som kobbersulfat, man bruger til at bekæmpe en bestemt svampe, skimmelsvamp, som kommer på toppen af druerne, at det er faktisk tilladt på den økologiske del, i hvert fald i en begrænset udgave, i en begrænset mængde. Den biodynamiske del til gengæld er jo kendetegnet ved, at man må ikke bruge kunstgødning for eksempel. Man skal bruge naturlig gødning, typisk fra køer. Og når man er biodynamisk, så har man også en filosofi om, at den jord, man ejer, og den jord, man forvalter som bonde, er et produkt af et kosmos. Og det vil sige, en steinersk månekalender er et forudsætning for at plante, så høste forskellige afgrøder på forskellige tidspunkter. Det betyder også, at den
naturlige biodiversitet og den naturlige mangfoldighed, der ligger i jorden i relation til regnorm og lignende, den bliver jo i maksimal grad respekteret, når vi taler biodynamiske producenter. Så er der også sådan noget som, man må gerne svogle i biodynamik. Det er tilladt, men det er ikke nødvendigvis sådan, at alle producenter går hele vejen. Vincent Cochet har i jeres månedsvin her ikke svoglet. Og vinen er heller ikke klaret. Den er ikke uklar som sådan, men den er ikke kørt igennem et meget finmasket filter, som klarer vinen helt op. Man må heller ikke som udgangspunkt varme vinen op. Altså det er i nogle rødvinssammenhænge, kan man koncentrere vinen en lille smule op ved opvarmning. De processer er ikke tilladt. Og så anvender Vincent Cochet i hans udgave her Elegance naturgær. Det vil sige, der er ikke tilsat en bestemt type, om man så må sige, ikke kunstig, men sådan fremdyrket gær, som bliver brugt til at få en bestemt type smag. Og det er jo således, at man kan sagtens fremprovokere bestemte smage ved at bruge bestemte typer gær. Her har vi talt om naturgær. Så processen er i virkeligheden ret meget ude af producentens hænder. Men samtidig bliver man jo også nødt til at forhåbentlig ende med et produkt, og det er jo egentlig ret imponerende, og det har nok været det, der har holdt mange producenter fra i virkeligheden, at ture tage skridtet til enten agriculture biologik, eller i hvert fald det meter senere, fordi det har været vanskeligt at garantere, at man simpelthen kunne levere et stabilt produkt. Og det er jo klart, hvis markedet har efterspurgt det, så er det sådan, at så må man jo også levere nogle varer. Men det, I skal være opmærksom på, det er, at biodynamikken og AB vinder mere frem. Og vi kan ikke alle sammen stille krav som forbruger om, at man skal lave en biodynamisk udgave. Men det er jo klart, at vi som forbruger har en magt. Og det er ikke skadeligt at spørge ind til producenternes anvendelse af pesticider, kunstgødning eller andet. Jeg kan huske en producent, en stor negociant som Canardugien for eksempel, som laver konventionel vin og har gjort det i mange år. De er faktisk kommet med en biodynamisk udgave af en lille parcel, de ejer. Og det var egentlig ret interessant, fordi i det øjeblik, de lavede den, så blev den udsolgt med det samme. Der var altså et vanvittigt efterspørgsel på netop et økologisk eller biodynamisk alternativ til deres klassiske champagne. Nogen siger, at det har ikke nogen betydning for smagen. Og vi kan heller ikke dokumentere i champagnekælderen, at man kan smage en markant forskel på anvendelsen af altså en biodynamisk eller en økologisk produktionsmetode og så en konventionel produktionsmetode. Men det vi kan sige, det er, at de vine, vi har smagt, som er dyrket enten biodynamisk eller økologisk, har været intense frugtige vine. Det er vine med en stor intensitet i frugten. Det vil sige, det er som om, at de får lov til at udvikle en større modenhed, en større frugtighed i glasset. Og det bliver jo spændende at se, om det samme gør sig gældende for det her tilfælde her. Nu er vi jo, og det skal vi lige huske at sige, vi er også i Åb, vi er altså helt nede i Côte des Bars, og der er frugten mere moden, end den er oppe i f.eks. Côte des Blanc eller i Montagne des Reims. Og det vil sige, generelt vil frugtigheden være større på Côte des Bars, altså Åb frugt, end det vil være på de nordlige frugter. Men det kunne jo være interessant at se, om også igen vi får den her markante frugtighed. Så derfor et slag for biodynamiske producenter. Vi vil gerne støtte dem. Vi vil gerne, hvis de laver god vin, og det er de begyndt at lave i hobetal, så støtte det. Det har også jorden har brug for det, og vi har alle sammen brug for, at vi passer godt på den biodiversitet, som ikke hverken på dansk eller europæisk plan har det alt for godt. Så næste måned champagne. Vincent Cochet, biodynamisk. Fra Åb Elegance. Det skal I glæde jer til.